Hejsa. Nu vil jeg vise, hvordan man bruger popcornmaskinen. Først skal man trykke på knappen, der hedder Warm and Light. Den tænder lyset og varmen nede i maskinen. Der skal man trykke på knappen, der hedder Heat. Den tænder varmen inde i selve grøden. Den skal så forvarme i cirka 5-6 minutter. Så når den er forvarmet i 5-6 minutter, kan du begynde at putte kernerne i. Først så putter vi 50 gram eller 50 ml fedtstof i. Derefter putter man 150 gram eller ca. 2 dl majskerner i. Så kan vi trykke på knappen, der hedder Turn, for at dreje majskernerne rundt. Så lægger vi låg på. Og husk at lukke her. Så går det cirka 2 minutter, før de begynder at poppe stødt. Så når der går cirka 2-3 sekunder imellem poppene, så skal gryden tømmes. Først så slår vi turn fra, og så slår vi heat fra. Så tømmer vi gryden for at få de sidste majskerner ud, men pas på, at der ikke kommer noget olie med også. Så når kernerne er poppet, kan vi drysse salten ud over. Jeg bruger her cirka 2 teskefulde. Det her kan man så gøre så mange gange, man har lyst til. Der går cirka 2 minutter imellem de begynder at poppe stødt.